Kære, søde, dejlige 3.W. Her en kæmpe, kærlig hilsen fra Oahu. Der er rimelig dejligt hernede. Solen skinner hele tiden. Og ja, vi har det godt. Men lige i aften, så vil jeg ønske, at jeg kunne være sammen med jer. At jeg lige kunne skulle mig hjem og være sammen med jer i aften. Og se jer i jeres smokings og smukke kjoler. Og se jeres glade ansigter. For I er jo mine. Og ligesom I er Morten og Jannes. Men så må jeg fejre jer her på den anden side af planeten. Jeg er i festtøj og har taget bobler med, så skål til jer alle sammen derhjemme. Der går rygter op, at I har klaret SAP'erne rigtig, rigtig godt. Det er jeg super glad for at høre. Det skal vi også huske at fejre. Jeg synes, I skal vide, at I er en super dejlig klasse. Og jeg har været rigtig glad for at have jer. I er en særlig klasse, som jeg altid vil huske, ligesom jeg altid vil huske vores fantastiske tur til Tenerife. I er virkelig en sød flok mennesker, alle sammen, hver en. Og jeg ønsker jer alt det bedste. Husk nu, at når tiden kommer, og I skal forlade USG, så gør en indsats for at bevare kontakten med hinanden og holde venskabet, det vil I aldrig fortryde. Så en aller sidste ting, og det er fest nu. Rigtig sjovt, og have det godt alle sammen. Skål! Aloha!